Fra tid til anden får vi ting til test i vores indbakke her på connery.dk. Dengang tester vi en beerstik, en ny forbedret Bella, og ja, lortet det virker sgu. Eller i hvert fald for det meste. Det var dejligt frisk. Han var godt oplært. Er du klar? Har du taget hele? Hold nu kæft, den er ikke at filme. Prøv lige at putte noget mere i. Man skal bare, det er ligesom sådan en kanyle, man skal lige have fyret luften ud.